Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi se nogle videoer. Og I skal bare vide, det er ikke min iPad, det er fordi jeg mener computer, det er fordi jeg er hjemme hos mormor og morfar. Så jeg skal lave noget YouTube lige nu, det hvor jeg ser nogle videoer. Ja, godt. Så vi prøver at gå ind på nogle ting. Hvor Google der. Den er først lige lidt hvid, jeg skal så prøver jeg lige at gå der apps. Så går jeg ind på YouTube. Og så kan I se alt det her. Og så hvis I har set den her, jeg tror nok I har set sådan nogle her videoer med nogle Moplego. Bagefter ser vi lidt Armin. Noget af Armin. Så LaLandia. Dobbelt A, vi er tilbage og den her serie. Den er totalt sponsoreret af de danske sydhavskyster. Og det er en serie, der simpelthen kommer til at køre på nogle Moplego, hvor vi er i LaLandia, Knuthenborg og Bongeland og mange flere. Lige nu står vi på stranden i Marienlyst, hvor vi bor, og så skal vi faktisk bare op til LaLandia og filme nu. Ja, og det skal vi nu. Skal vi bare smutte op, Anton? Lad os gøre det. Vi smutter op af. Og nu er vi ankommet til LaLandia, og Anton, hvad kan man i LaLandia? Det man kan, det er jo, man kan bowle, man kan ski, man kan rulleskøjte, skøjte, man kan gå i badeland, man kan bare det hele. Man kan det hele her, og nu skal man Anton prøve alle de ting, man overhovedet kan. Fordi det her, det er jo noget af det, man kan i de danske sydhavskyster. Og det er det første afsnit, så skal vi bare smutte den af. Lad os gå ind. Er det LaLandia? Ja, det er LaLandia. Elsker I nogle Moplego? Er I klar til LaLandia? Skal vi bare komme derind, dreng? Kom så! Hej, dreng. Hej, tusind tak. Er I klar til at give den gas? Vi er så klar. Er det dig, der styrer LaLandia? Næsten. Så jeg forsøger at følge på gennem. Det er fint. Jeg kan også her. Så vi må lave lige alt, hvor der er Anton i gang med. Hvis vi smider jakkerne, så skal vi gå i krig. Nogle gange. Nu er vi kommet til Monkey Tonky-land. Sidst jeg var her, der var jeg fandme lille. Det er blevet meget større. Ja, det er Så også meget Armin. prøve det og teste. Vi tester det. Kom Men så skal vi lige se den her færdig. Prøv at kigge her. Forbi den her, Anton, forbi. Det er nøjeren der. Ja, Anton. Kom så. Kæft, det er fedt, mand. Ja. Drenge, nu skal I høre, hele landet er åbent for jer, men vi er nødt til lige at overholde udskabningen. Vi er kun for børn til noget 12 år. Det må du undskylde, mand. Det må du lige undskylde. Han blev lige lidt sur. Anton! Prøv kig der. Hold da kæft, mand. Hvad sker der? Kan vi komme ud, eller hvad? Nå, vi skal først have en selfie. Nu er vi kommet til skøjtehallen, og hvornår skøjtede du sidst, Anton? Det er bare lang tid siden. Men det er jo, altså, nu skal vi ud skøjte og have det griner. Jamen altså, jeg ved ikke helt, om jeg tør faktisk lidt. Kom nu, Anton. Kan vi ikke tage dem her måske? Ej, det kan du sgu ikke. Kom nu. Det kan man da godt se. Prøv at kigge, Anton. Prøv at kigge. Altså, hvad laver du? Kom nu, mand. Du er nødt til at gøre det ordentligt. Altså, du er nødt til at gøre det ordentligt. Kom væk fra kejlerne. Hvad laver han? Jeg synes, det er hårdt. Udmattende og svært. Kig, Anton. Jeg har også fået nogen. Ja. Jeg tænker, nu når vi har to, skal vi så ikke lave kapløb, hvem der kommer først derovre? Det kan vi godt. Hvad vinder man så? Bare rekorden. Pizza eller sådan noget? En burger? Vinderen får en pizza. Okay. 1, 2, 3, nu. Anton, jeg tager dig, mand. Anton, flyt. Anton. Hvad laver du? Jeg er vandt, Anton. Ej, det gjorde du ikke. Jeg er vandt. Det gjorde du ikke. Du skylder mig pizza. Jeg vandt. Se mig på tid lige heroppe i hjørnet. Og hvis I tror, I kan slå dem, så kan vi komme ind i LaLandia og prøve. Det var mig, der lavede rekorden. Jeg ramte det der først. La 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 la. Every time in my dreams, I feel you. That is how... Ej, nu må du godt slippe, Anton. Nu må du godt slippe, ikke? Hvad skal vi nu? Der er bowling. Skal vi tage bowling, Anton? Ja, der er bowling. Lad os gå op med bowling, mand. Der er en rød kugle her. Som for satan. Anton! Albert. Anton! Det er aben igen. Hvad laver du? Hvad laver du her? Altså, hvad vil du? Skal vi bowle? Skal vi bowle? Anton, skal vi ikke vise aben nu, at vi er de bedste til at bowle? Jo, lad os gøre det. Så dømmer du. Skal vi bowle, Anton? Kom så. Lad os gøre det. Okay, jeg gør det på 3. 3, 2... Hvem tror, at de er de bedste til at bowle? 2, 1, nu. Kæft, det var tæt på, at jeg lavede strike. Var det godt? Det var der. Yes. Ja, okay. Jeg går allerede i gang. High five. Ja, mand. Er vi klar, Anton? Yes. Eller hvordan er man gør, man skal... Okay, ja, jeg skal vifte den. Tak for det, tak for det. Ej, det var
det var dårligt. Det var ikke så godt, Albert. Det var sgu da. Jeg skal lige vise, hvad man gør. Ja, vis hvordan man gør. Det var ret, ikke? Altså, det er ned her og bare... Du har bestilt kyllinger, pasta og latter. Yes, satan, mand! Kæft, hvor er det godt, Anton. Vi skal spise. Ja, Anton, har vi ikke knoglet nok? Jo, det var så hyggeligt, Monkey. Vi smutter videre, så bliver du her, Jeg gør Monkey. ikke sådan, at siger ikke, vel? Det er Farvel. fordi... Jeg vil lige høre Og det. Anton, der er spillehaler. Skal vi gå ind? Vi skal bruge penge, Anton. Og det der, Anton, prøv at kigge her. 30 tickets, mand. Det har vi slet ikke brugt. Jamen, vi skulle have fokus. Ja, vi skulle have fanget. Ja. Okay. Så er vi oppe på skibanen nu. Er der skibanen? Der skibanen lige der. Skal vi tage den? Det gør vi. Nå, dreng, er I klar til? Hvordan du skal Ja. være det. Er det her måske? Så skal vi da stå på ski, hva'? Øj. Jeg hedder Anton. Og jeg er jo jeg er den mest erfarne skiløber jo. Ej, det er du virkelig ikke, Albert. Det er det. Nej, det er du. Kan du lige hjælpe her måske? Ja, der. For den sidder ikke som den skal på altid. Det er fordi, jeg ikke er vant til det. Ja, okay. Kæft, du er behagelig, mand. Jeg sveder helt på mine hænder. Anton, jeg ryger opad. Anton! Det kan jeg altså ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Nå, nej, bare. Du kan godt køre videre. Ej, jeg kan altså ikke lide det her. Kæft, det går ondt i fødderne, mand. Jamen, det er også lidt sjovt. Jeg tror bare lige, man skal lige lære det. Det er fucking grineren, det her. Det bliver sgu hårdt, mand. Kan du ikke få dem til at stoppe den? Ej, det er da grineren. Stop. Ej. Kunne du ikke? Vi har da ikke været så lang tid. Nu blev det for lang tid. Det var grineren. Tak for Det er bare det. bevis på, at du Det var skide hyggeligt. Ved du, det var så hyggeligt at prøve. Hvor fanden er vi egentlig henne lige nu? Anton, fitness. Desværre kan vi ikke se mere, men jeg kan love jer, at vi også kan se Armin, så det er derfor, at vi ikke skal se mere, at videoen ikke bliver alt for lang. Armin. Lad mig lige se. Hvor er det henne? Hej, det er faktisk lidt svært at finde. Jeg skal i gang med at finde. Bare finde den. Armin. Ja. Ej, lige 5 minutter mere. Så er det tid til at stå op. Hvad fuck? Ej. Hej. Goddag. Jamen, jeg har opgaven her. Ja. Der er ikke noget på. Du skal printe den. Ej. Desværre kan vi ikke se mere, fordi vi skal... I ved, hvis den her video er alt for lang, så jeg kan ikke så meget lige, når den uploader.
hvad var det nu det langsomt. Så vi slutter den her video nu. Tak fordi I så med. Og I må godt skrive ned i kommentaren, hvad jeg skal lave næste gang. Og så må jeg også godt skrive ned i kommentaren, og hvad jeg skal lave næste gang og sådan noget. Så, ja. Og jeg ved ikke, om I vil se den her video mere, men det er helt lige meget. Så. Ja, lad os slutte den her video. Hej.